Howdy, howdy. Ja, det er så her, vi bor på den store Texan. Ja. Kanon. Det er bare. Vi er på vej op i baren her. Ja. Og der har vi flot maleri. Og det er padfaring. Tada! Lone Star. Ja, det er for sygt. God damn it. Det er totalt cowboy, det her. Ja, det er ja, vi kan bare klasse det herinde. Det er ligesom herovre. Vi ligger herovre. Okay. Ja, det er det. Det er et texansk pigtråd, jeg har lige. Ja. Barbwire. Blæv. Hvad er kæft, der er. Det er så vores cowboy-bolig. Velkommen til Western Camp, Texas. Hvad sagde den, mand? Hvad er det, hedder jeg så ikke? Jo, det hedder Dutch. Ja, du bor i Dutch. Dutch City Hotel. Nå.